Da koncerten var over, og vi kom ned på scenen, har man jo bare det der adrenalin, der kører i kroppen. Man havde gjort det, og det var færdigt, og det var godt. Altså, jeg rimer så min trummer, men sådan viskestykket begyndte at falde af, og trummerne... Nej, er det rigtigt? Sådan... Mit navn er Anton, og jeg har musik som hovedfag. Mit navn er Emma, og jeg har musik som hovedfag. Jeg har valgt musik på ROF, fordi at jeg er sangskriver. Jeg synes, jeg manglede noget nyt, noget ny inspiration, nogle nye mennesker og noget erfaring, især inden for at producere musik, og det får man en del af her. Grunden til, at jeg valgte Roskilde Festival Højskolen, var på grund af, at det er en meget ny skole, der har nogle værdier, som jeg står meget inden for. Jeg har valgt musik på ROF, fordi jeg førhen har arbejdet meget med DJ'ing og med musikproduktion, men tit har jeg holdt mig i den samme bane, og jeg tror, ved at komme på musiklinjen her, så har jeg ligesom kunne prøve at bevæge mig ud og lave ting, jeg ellers ikke ville lave. Velkommen til musik. Det her, det er vores store musiklokale, som er sådan en main room. Det er her, vi starter alle vores dage, hvor vi får lidt kort introduktion til, hvad vi skal lave og hvilke projekter, der går i gang. Så, velkommen til Depoto. Vi har rigtig mange Focusrite lydkort, både de her 2x2 og også soloerne, som er sindssygt nemme at sætte op og sindssygt brugervenlige. Vi har selvfølgelig også masser af MIDI keyboards og små drumpads, så det er sindssygt nemt også bare lige at sidde og hurtigt trykke noget musik ind på en computer. Så man behøver ikke have sit eget gear for at sidde rundt omkring. Man kan altid låne her. Velkommen til Studie A. Herinde der har vi en Mac Mini, så man kan have alle sine projekter på computeren her. Så man behøver ikke en computer, der kan køre et lydprogram, for det kan kræve rigtig meget af computeren. Mit navn er Selina, og jeg underviser i sangskrivning i hovedfaget musik. Min baggrund inden for musik er, at jeg har spillet i band i rigtig mange år. Blandt andet i det band, der hedder Nelson Kane. Jeg har spillet rigtig meget med Peter Sommer. Og så har jeg mit eget soloprojekt, der hedder Talina Djinn. Jeg har lavet mit eget pladeselskab og skriver sange, både til teater og podcast. Så det er en bred palette af forskellige former for sangskrivning. Som elev i hovedfaget musik, der kan man helt klart forvente, at man får lov til at lege rigtig meget rundt med både at skabe alle mulige former for værker, men også regulere sangskrivningen. Det vi er i gang med i musik lige nu, det er at arbejde på et projekt hen imod det, der hedder Rough Night, som er et koncept, vi har her på højskolen, hvor vi sørger for i hvert fald en gang hvert semester at have en hovedfags aften, hvor de forskellige hovedfag på højskolen kan få lov at vise for hinanden, hvad de arbejder på. Og i musik og i lyd og lys, der afholder vi koncert. Det er lidt en testkørsel for nogle af de lidt større projekter, vi skal kaste os over. Og det er en rigtig fed måde for eleverne lige at få rystet hverdagen lidt på. Det nemmeste er jo altid, hvis man sådan spiller på halvakustisk. Vi sidder og planlægger til Rough Night, og min rolle det er at være vært. Og sørge for at lave et program, der hænger sammen. Og sørge for, at hele aftenen forløber flydende. Vi kommer bare lige, fordi vi ret gerne vil høre, hvordan stemningen er på jeres nummer, så vi ved, hvorhen vi skal placere jer på setlisten til Rough Night. Det slutter meget oppe, ja, og starter lidt mere stille. Ja. Fordi så er der også godt overgangsnummer mellem noget stille og til noget mere. Ja, det er den største udfordring egentlig er ved at planlægge det her Rough Night. Det vil jeg egentlig sige er at få de her overgange mellem numrene. At vi kan finde ud af at præsentere det på en måde, hvor det er underholdende overgang, men også sådan så, at dem, der skal op på scenen bagefter, og dem, der skal ned fra scenen, ikke føler sig, at de skal skynde sig helt sindssygt meget, og har en masse pres på, at nu skal de op, og nu har de lige præcis 30 sekunder til lige at stemme deres guitar og stå klar, og så lige pludselig skulle performe. Jeg håber, at når vi er færdige, og vi har billedet det sidste nummer til Rough Night, og alle klapper af, og vi siger tak for i aften, at vi har vist den standard og vist det produkt, som vi har lavet de sidste 2 uger, faktisk de sidste 2 måneder jo nærmest. At alle går med en følelse af, at wow, det her det er faktisk værd at bruge min tid på. Det vi er i gang med lige nu, det er, at vi forbereder til Rough Night. Ida, hun skal synge, Jonas på synth og keyboard, og så skal jeg spille trommer. Vi prøver egentlig at producere nummeret først, så vi har en idé om, hvordan det skal lyde, når vi skal prøve at øve det live. Så laver jeg også det der, hvor jeg bruger synthesizeren og laver noget. Og så spiller jeg på trommerne, og så kommer han tilbage igen. Og altså dig, der spiller, dig, der synger noget uge, og mig, der på mugen, og så kommer det trommer ind igen, og så starter andet der. Jeg har jo ikke en live-musiker, ligesom de 2 andre overhovedet, så jeg er meget nervøs for at skulle stå på scenen med instrumenter. Ja. På den måde der, at spille trommer, fordi det er noget, jeg har startet med at lære her. Mm. Så det føler jeg mig meget usikker i. Men jeg tror, vi mangler lige op til nogle enkelte ting, og så er vi egentlig der, hvor vi skal øve det. Hvordan vi gør det live. Jeg tror, det, der ligger mest fokus i på musiklinjen, det er sådan den kreative proces. Det er
meget sådan projektbaseret. Når man starter et projekt i starten af ugen, eller i starten af 2 uger, eller sådan noget, og så arbejder man i løbet af ugen på det, og man kan virkelig tage mange forskellige retninger. Man skal ikke nødvendigvis have arbejdet med musik, inden man starter her. Der er virkelig mange muligheder for bare at kaste sig ud i det. Det hold, vi har lige nu, er helt klart 50-50. Der er nogen, der har arbejdet med musik måske 5 år. Der er nogen, der aldrig har prøvet det før, og som på en eller anden måde allerede er på bølgelængde med dem, der har arbejdet med musik i flere år. Fordi der er det her trygge rum, vi får skabt sammen. Stol på den, for du har den faktisk. Synes du, det lyder fint? Fordi det er svært at vide, hvordan det lyder derude. Jeg synes, det lyder ja. Godt herude. Rough Night, det er en meget fed kombination, som man er lidt nervøs omkring koncerter, fordi det er en ret professionel produktion, ja. Vi har. I form af instrumenter og scenesetup, og vi har lyd- og lysteknikere derpå. Men at det er stadig i et ret afslappet miljø af folk, man kender. Nu er Rough Night begyndt, og nu venter vi bare på, at det er musikholdets tid til at spille vores fine koncert. Nu er jeg med til at prøve at koordinere os med lyd- og lysholdet. Og det med en masse elever, der alle er nye til at prøve de her ting her, prøve at snakke sammen og finde ud af, hvordan får man det til at koordinere bedst. Det var ret fedt. Også lidt kaotisk, men det skal det vel også lidt være. Hostens opgave er jo også bare lidt på en måde at lige sætte crowdet i gang og sige, nu er det nu, I skal gå i gang. Altså, nu er det nu, showet starter. Den næste, vi skal have på scenen, det er Anton og Ida og Jonas, som har skrevet en sang, der hedder Hendes Majestæt, den røde himmel. Giv dem en hånd. Vores koncert på Rough Night, den bestod egentlig af sådan 2 mindre koncerter, da vi havde et nummer, vi gerne spillede, og vi havde lang tid. Så havde vi et lidt mere sjov og meget publikumsinteraktivt. Jeg var sgu bare stolt over, at det gik egentlig meget fint, og at jeg havde min debut der. Det gik rigtig godt, og det var en sjov proces. Hvorfor skal man vælge musik? Det er, hvis man godt kan lide musik. Jamen, ærligt talt, hvis man godt kan lide musik, og det behøver ikke engang være, at man selv har prøvet at spille, men hvis man bare har den mindste smule interesse, har et eller andet, der brænder i sig, hvor man gerne vil lære at skrive, så burde man vælge det. Fordi, hvornår ellers skulle man komme i gang? Jeg synes, man skal vælge musik på Rough, hvis man søger et sted, hvor der bare er fyldt med kreativitet og energi og masser af inspiration. Det kan give en et godt drive til at lære. Why is it always you not me?